Indslaget er præsenteret i samarbejde med JBL Quantum. Hey. Hey. Vi skal reagere på nogle trailers, og i sidste uge, der var det jo Thomas Benzer, der sad i min stol og reagerede, så de trailers, jeg ligesom havde fundet til programmet, mens jeg var væk, de blev overhovedet ikke brugt. Så hvis at vi reagerer på nogle trailers, hvor jeg tænker, den skarpe seer, den er måske lidt gammel, så er det altså fordi, at, at vi reagerer på nogle trailers for de sidste to uger, og så også selvfølgelig nogle nylige trailers, men det er fordi, der var det event for to uger siden, som var sådan en Unreal Showcase. Nå, ja. Og der var faktisk nogle ret sjove ting at reagere på, så jeg tænkte, at det kunne være... Nogle prototyper og sådan noget? Yep. Så, så det kommer undervejs at reagere på dem, og de er lidt lange, så det kan være, at vi kan få Michael, producer Michael til at skippe lidt i dem på et tidspunkt. Men jeg synes bare, vi skal køre den første skærmen. Ja, tak. Lad os se. Ja. Mere Crash. Det er altså også en af dem, der er lidt ældre af det her. Fordi det, det var der, der Crash... Crash... Da Crash crashede ned med en ny trailer. Rumble? Hvad hedder det? Crash Bandicoot Rumble? Ja. Crash Team Rumble, tror jeg måske, det hedder. Det bliver sådan en Boba-agtig ting, ikke? Jo, sådan en arena-kæmper. Og det var altså pre-order-traileren, eller der kom her, eller release-date-traileren. Ja, det kom jo ovenpå, at der var noget leaked footage, der slap ud, og så 1, 2, 3, så udgav det noget selv, ikke? Ja. Men det ser, altså, jeg synes jo, at... Altså, det ligner, at de skal lade være med at lave ting, hvor man kan skyde. Ja. Og så lave det melee, fordi at platforming er jo fantastisk. Crash Bandicoot, og platforming ser stadig super ud. Men når de skyder frem for sig, så bliver jeg nervøs. Men nu er det jo heller ikke de rigtige vinkler, vi ser ting. Der ser vi det bagfra, ikke? Det er sjovt, for det er jo sådan en hero, og de forskellige helte kommer til at have forskellige kræfter og evner. Og det gælder om os at... Der er tre forskellige klasser. Der er ligesom Defender, en Attacker, tror jeg det hedder, og en Striker måske, og så en, der scorer mål. Og det gælder jo sådan at samle Wumpa-frugter. Ja, præcis. Det er meget spændende. Altså, jeg bliver lidt trist i min sjæl, når jeg hørte, det blev annonceret, men jeg synes, det ser lidt spændende ud. Ikke? Ja. Altså, og styringen er jo fucking tight i Crash 4. I Crash Bandicoot og Crash 4 også, ja, og ja. Med Insanity. Mm. Så... Måske, altså det eneste, jeg er bange for, er det der skyde det, men ellers tror jeg, det er meget sjovt ud. Ja. Plus, at det er et spil, du køber, ikke? Det er ikke gratis. Så ved vi det? Det er nemlig sikkert. Okay, det løftede lige lidt på min skulder her. Altså, der er ikke alt for meget makrotransaktioner. Der skal nok være noget. Det er umiddelbart det, som jeg tror. Okay, jamen lad os se endnu en trailer. Vi skal lige ikke sige, det får faktisk 2 thumbs up for mig. Lige på. Jeg er overrasket positivt over. Meget spændt på, hvordan det kommer til at forløbe sig. Næste. Så er vi noget fantasy. Vi er noget D20. Vi er i lav framerate. Ja. Åh, fan. Det er simpelthen fordi, der kommer et nyt Dungeons & Dragons virtuelt spil. Altså, hvor man har en tildelt Dungeon Master eller en virtuel Dungeon Master? Altså, er det en... Jeg skulle lige fange det. Husk, hvilken en trailer det var. Det er så et nyt Dungeons & Dragons spil, hvor at man spiller lidt ligesom man gør i Larians spil. Ja. Okay, så det er, så ikke, det er noget, der simulerer tabletop? Nej, det gør det ikke. Okay, jeg skulle lige finde det selv også. Men det simulerer lidt altså det mekaniske Dungeons & Dragons med sådan nogle, formentlig nogle felter og sådan lidt. Men det er altså grafisk... Så det er endnu en Baldur's Gate-ting? Ja. Altså en CRPG? Ja, præcis. Nå, jeg skulle lige finde det, men jeg synes, det er så meget, som er spændt ud. Og på hele den her bølge her, Dungeons & Dragons hype, der har været med filmen, så kan det jo være, at det rent faktisk tager fat. Jeg tror også, altså med netop den her nye tilfundne glæde for Dungeons & Dragons, så tror jeg virkelig, der bliver skubbet nogle gode CRPG-udspil de næste gang, eller de næste år. Ja. Det bliver meget spændende. Ja. Lad os se, hvad det næste var. Det her. Det så godt ud. Ja, det synes jeg faktisk også. Jeg var positiv over, selvom jeg synes, at traileren var lidt sjov. Fordi det handler jo ikke om at rulle terninger, det handler jo mere om det sidste, vi så ikke i. Det kan jeg faktisk godt nogle gange savne i CRPG'er, der hvor der... Jeg ved godt, man kan få sådan en liste op, hvor den skriver, hvilke roles man har lavet oftest. Men man mangler sådan lidt mere, hvor man sådan ruller den og ser, hvad der sker. Det gør, når der kommer sådan et spil en gang i fremtiden. Ja. Lad os se den næste trailer. Yes, Psygames. Ja. Hvorfor er vi så lav framerate? Det er faktisk et godt spørgsmål. Måske er det bare alle sammen nogle lortetrailers, jeg har endet. Forkert format. Nå, det var okay. Der er cel-shading på den. Ja, det er altså det her Grand Blue, den her genre af kampspil, som vi tidligere også har reageret på. Og var meget imponeret over grafikken også. Ja, og nu er det altså en mere udvidet trailer, vi reagerer på. Det der er en game-grafik, vel?
Ja, det tror jeg. Okay, måske ikke helt. Det er lidt på det der. Men det er jo det her... Den her anime-fighter, som altid har været meget populær. Ja, det er ikke her. Men ikke her, nej. Ikke hos os. Ikke hos os. Men jeg synes, altså, det ser godt ud. Det ser sindssygt godt ud, men er det ikke allerede udgået? Jeg tror ikke, nej, vi har bare set trailer til det før. Vi har set en trailer til det før, ja. Det ser sindssygt godt ud. Hvor vi så bare reagerede på starten af det, men det her... Det er farvet, det er flot, og det er jo spændende at se, om det ligesom kan slå igennem ordentligt i Vesten, har jeg lyst til at sige. Ja, grafikken fejler jo altså ingenting. Nej. Tænk, at det er 3D, det der, ikke? Ja. Det er ret imponerende. Er det, men det var ikke på det der Unreal, du snakker om, det blev vist frem. Nej, det er Unreal, det er vi meget klar over, når det kommer. Vi på. Og der kommer jo også et JRPG-spil sammen med det her, ja, i det samme univers. Ja, det samme univers, præcis. Ja. Ja. Så det er jo spændende at se, om de bare prøver. Nu skal der så bare være Grand Blues, Time to Shine. Ja, ja. Så håber jeg, at de starter forfra, så vi får en chance for at fatte på det. Ja, så det er ikke bare en eller anden tvivl, hvor vi hopper ind i. Ja, det er det jo nogle gange. Mm. Nå, lad os se en trailer med her. Lad os sige, jeg synes, den får en enkelt en for mig. Ej, en enkelt en. Ja. Det er også mest, fordi jeg ikke er til kampspil på den måde. Ja, det er jeg egentlig heller ikke. Det så flot ud. Det var flot. Så er vi jo i roguelike-verden igen. Ja, så er vi altså i også noget cel-shading, halløj, vi er ude i. Mm-hmm. Og jeg skulle lige høre, hvilken dialekt det havde. Jeg var lidt i tvivl, om det var dansk. På den her comic book style, som så ligner... So everything hvad hedder han nu? Hellboy eller Dark Horse? Ja, det er måske det meget godt. Dark Horse. Ja. Og det ser rigtig tungt ud. Ja, det gør det faktisk. Og ser måske heller ikke helt så færdigt ud. Nej. Det er nok en ret tidlig trailer til måske næsten en anden gameplay-annoncering eller et eller andet, vi kigger på her. Jeg kan se, at Hades user interface, der er blevet brugt. Ja, det er sjovt, når noget lige fungerer, så kopierer alle det. Ja, det skal man også til. Det, altså, jeg synes egentlig, at det er meget sjovt, meget flot. Det ligner nærmest noget, hvad hedder det, Don't Starve. Ja, det er 2D-monster. Det er 2D-monster, ja. Det er lidt sjovt. Jeg tænkte præcis på det samme. Det er sådan, det ikke er mere smooth i virkeligheden, ikke? Insanity. Wow, nyt og specielt. Også Don't Starve. Der er i virkeligheden måske mere Don't Starve-inspiration. Måske var det, er det lidt stilen, at det skal være sådan lidt stift i det. Det kan være, at man vender sig til det, når man spiller lidt. Det ved jeg ikke. Ja. Det er det jo også i den genre nogle gange. Jeg får en tommelfinger ned af. Desværre. Ja. Lethal Honor. Or the Boxer. Ja, okay. Mm. Ja, den er ikke solgt. Det er godt, at vi er lidt kritiske. Det var vi ikke sidste gang, vi lavede det her sammen. Nej, du var kritisk på et punkt, hvor jeg var meget, meget sød og rar. Det kan man gå tilbage og se i vores trailer-reaktion. Lad os se en til jer. Illumination like this. Det her, så er der noget Unreal. Det begynder altså at være noget Unreal, og det er fra... lad os se, om du kan gætte, hvad det er. Det er et stort spil, vi har dækket om det, vi har snakket om det før, og det har fået S på siden sin forgænger. Ja, det er Two Worlds. Nej. Det er noget Two Worlds. Det er Lords of the Fallen. Eller var det måske bare The Lord of the Fallen, og så har de fjernet det? Two Worlds, det er jo lidt andet. Ja, det minder faktisk lidt om. Men det er altså Lords of the Fallen, den her rebranding af det spil, som egentlig ikke fik nok følger til at have brug for rebranding. Det er fedt for PC-folk. Ja, det er flot, fordi det ser rigtig flot ud. Alt, hvad jeg har set på Xbox, indtil videre på min Xbox-stemme, når jeg slår alle de der fancy ting til, så hører det helvede. Ja, man skal ikke have raytracing på, så hakker det. Det går simpelthen ikke. Så ja, PC-folket, glæder jeg med jeres store dyrk og fikkort. Ja. Det ser fantastisk. Hvis I ser det her, så kan I lige skrive, er I performance eller resolution folk? Fordi I kan tydeligvis høre på os, at vi er performance folk, som gerne vil have det køre smooth, i stedet for at det ser flot ud og ikke kører smooth. Og det bliver ikke engang særlig flot, når man sætter lort på. Nogen gang. Det er jo ikke flot, når det har. Lords of the Fallen. Undskyld, vi glemte helt at reagere på det. Jamen, det var flot. Det er jo bare sådan Unreal, hvor de ligesom tester lys og sådan. Det ser rigtig flot ud. Og når man ser hele deres nanite-ting, også det der med, at... Du kan have en milliard af den samme figur stående. Og ja, det er crazy. Og det kan være, der kommer lidt mere her. Det ved vi ikke. Ja, selvfølgelig får man også glæde af teknologien, jo mere den kommer frem i konsolverdenen og sådan noget. Jeg sidder bare lige og brokker, fordi jeg er misundelig. Den får der to op. Det ser flot ud. Jeg får ikke med rigtig i, hvad det var. Nej, men vi er bare lidt sure over det, tror jeg. Lad os se den næste, fordi
Der er en, der er crazy, og det er faktisk den her, jeg har håbet på, at vil komme op som den næste. Metahuman. Jeg troede, det stod Meathuman. Som er et helt sindssygt nyt program. Åh okay. Nej, ja, det er så, de kan lave en virtuel udgave af en. Hvis man genkender hende her, så er det altså, fordi det er stemmeskuespilleren og ansigtsskuespilleren til Senua, for Senua Sacrifice, Hellblade-spillene. Og toeren kommer jo på et eller andet tidspunkt i fremtiden. De er ikke afsløret så meget. Men hvis vi kan komme lidt længere frem i videoen, det der ligesom er pointen, er, at de scanner hendes ansigt ned i den lille video, som hun er optaget på scenen. Og så laver de simpelthen en animation ud af det, og hvis vi går hop, sorry Michael, jeg spørger dem, så kan de simpelthen lave animation ud fra det, hun lige har stået unikt. Altså, de scanner hendes ansigt, får ud af det, de kan give hende forskellige skins på, de kan give hende et cartoon skin. Det er ikke smooth, det er ikke perfekt, det ligner stadig sådan noget, der er mange spil, der ser sådan her ud i dag, men prøv at tænke, de gjorde det på scenen på 4 minutter. Det er fucking sindssygt. Ja. Nu er der snart ikke nogen grund til at lave dårlige ansigtsanimationer. Hvis man ser det, så er det et kæmpe rødt flag efterhånden. Altså, det var ikke gode ansigtsanimationer. Der er jo spil, der stadig har det, men det, der skal tweakes i forhold til... Hvis de gjorde det der på 4 minutter? Så, ja, det tager flere måneder at gøre det for alle andre. Altså, ja. Nu har vi brugt det her 4 minutter, nu kan vi gøre det den lækreste ansigtsanimation nogensinde bagefter. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Men, der var jeg altså det går helt kun ikke vej, det der. Altså, ja. Det er i, at det bliver fuldstændig... Altså, men kommer lige om lidt, så er Uncanny Valley slut. Og så kan man nærmest ikke se forskel. Crazy. Hvis man har en PC. Ja, og ikke spiller på performance. Nå, lad os se den næste. Lad os se den næste, ja. Jeg giver den masser af thumbs. Jeg giver den alle mine fingre op. Ja, to op. Jeg synes, det er for vildt, det her. I burde lige se den hele i sådan lange længde, hvis I har lyst. Ja. Metahumans kan man bare skrive på YouTube. Metahumans. Modsat. You have no idea how. Så har vi gang i det der mystiske projekt. Det er også flot ansigtsanimation. Jamen det er, hvad hedder det nu? Det er jo igennem, hvad hedder det? Everywhere? Ja, det er sådan noget, den stil, det hed. Ja. Every Mind's Eye. Mind's Eye, som er udviklet inde i Everywhere. Som Everywhere er en MMO, hvor folk kommer til at kunne udvikle spil inde i MMO'en. Så de udvikler deres eget AAA-spil inde i Everywhere. De samme udviklere. Det er godt, du vidste noget om det, for jeg var sådan, det ser flot ud, det ser sejt ud, jeg aner ikke, hvad det er. Nej, det er totalt... Hvor er det vildt? Det er mega skørt. Vi så en trailer af Everywhere til Game Awards i december. Ja. Og det var meget sådan, så man nogen, der skød nogen. Så man nogen, der fløj rundt i biler i sådan nogle fjollede verdener og alt muligt. Så det er sådan noget, hvor folk kommer til at skabe spillet og andre spil inden i spillet og kunne alting, everything, everywhere. All at once. Det er altså bare AAA-versionen af Dreams. Var det ikke det, det hedder? Ja, det virker glad til, det er sådan noget der. Man skal passe på med at putte sådan noget der op for højt op i skyerne, fordi altså, der kan blive lovet rigtig mange ting. Ikke? Man har hørt det løfte mange gange. Ja, det er vildt. Altså, jeg giver det en chance. Ja, spændende. Altså, men jo, altså, bare for konceptet i sig selv, for den to... Ja, det... Min skepsis, den er nede på ingen. Ja. Skeptisk to år. Ja, det vil jeg sige. Lad os se en mere. Bum, bum. Det kender du noget til, det der. Ja, og vi snakkede lidt om det i går, men jeg må ikke sige noget som helst om historien. Det har jeg simpelthen skrevet under på en embargo og en NDA, eller hvad det er nu, alle de ting. Oh. Så jeg har spillet også en masse, som jeg ikke må snakke om. Og det er jo meget sjovt, så kan man være en af de få i verden, der ved noget om det. Men var du glad? Ja, og det her er altså story-traileren. Så hvis man synes, at jeg var for vag i det indtryk, som man så i gårsdagens stream, eller den, se på hjemmesiden, så kan man altså se den her trailer, hvor de stadig også er rigtig vage. De kalder det en story-trailer. Der er næsten ingen historie i det. Det er en story-trailer i den forstand, at man ser ikke gameplay. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og de snakker hen over det, men de snakker så vagt, at man ikke aner, hvad der foregår. Men man spiller altså Gelson Calcastis, og det bliver mega fedt. Ja, fed. Ham kan man modificere nu. Ja, det kan man ikke på skæg på ham og alt muligt. Det er ret sindssygt. Men det er bare generelt, altså det her spil bliver bedre og bedre end det forrige, og det forrige var rigtig godt. Så det er meget spændende at se, hvor det ligesom ender med at tage det her spil hen. Ja. Og det kommer jo lige i slutningen af april, så jeg glæder mig virkelig meget. Men altså, det er en sindssyg trailer, synes jeg også. Den ser virkelig god. Der var lidt gameplay her. Og for ligesom bygget op om, hvad der sker i det her. Og det er en mørkere historie, som de også lægger vægt på, fordi det er 5 år efter det originale spil. Jeg kan da rimelig mørke det første.
Hørte ikke det? Hvor han var ude på den der scrapyard til at starte med... Jo, det er rigtigt. Det er, ja, det er rigtigt. Men jeg tror, at det bliver mere seriøst, mere dystert i det her spil. Ja. Jeg krydser i hvert fald fingre, for det håber jeg. Det ser godt ud. Det er fordi, han kan få skæg som dig, Ries. Så han, når man har skæg som dig, så er alting sådan lidt mere dystert. Ens liv er bare sådan lidt mere... Han er også rødhåret. Yep. Han er en god fyr. Min kædekæstede skal ligne dig. Der er sådan en kult hue på. Jeg er glad for. Nå, der skal en trailer mere. Ja. Her har vi mere, og det er så fra... Spiller eller et eller andet? Nej, det genkender du lige lidt. Det er fra Unreal Showcase'en endnu en gang. Det er derfor, vi ser på lys, der langsomt bevæger sig. I en lavt renderet supermarkedsverden. Ah, men du genkender det lige. Og det er altså noget, som skete i slutningen sidste år, hvor der var kommet en sprød ny opdatering, nærmest over natten. Er det Fortnite? Til det populæreste spil på kloden. Nej, det er Fortnite, selvfølgelig. Okay. Ja, men prøv lige at se. Det her spil er så sindssygt, fordi... Nu er det jo bare som sådan en showcase-ting efterhånden. Det er ret sindssygt, altså. Det er jo Unreal selv, der laver Fortnite, kan man lige nævne. Jeg synes, det er så vildt, at nogle af de ting, de ligesom får ind, så laver de nogle... I den her sæson kommer Attack on Titan til at være med. Så flyver de rundt med de her 3D-menuer gear, og det er lige så godt som Attack on Titan-spillet, som er lavet til det. Nok bedre. Altså, nok bedre, ja. Da man var Spider-Man, så fløj man rundt som Spider-Man næsten lige så godt som en Insomniac-lad. Ej, måske ikke så godt. Men altså, jeg synes, det er så vildt, hvad Fortnite er blevet til, og især med den der grafiske opdatering, der kom. Når man kan sige, det kom, altså, det skal jo også helst være en showcase for, hvad det kan. Det er Unreal selv, der laver det, ikke? Ja. Man kan sige, altså, hvis ikke det var der, og hvis ikke de har styr på, hvordan man bruger deres grafikmotor, så det er altid spændende at se, hvad det er, der bliver implementeret der. Ja. Men det er altså, ja, det er fuldstændig sindssygt. Så kan man sige, om det er blasfemisk eller ej, at man kan rende rundt og flyve rundt som Attack on Titans med Darth Vader eller et eller andet. Ja, altså, det er lidt sjovt. Det er lidt fedt. Gangnam Style som med Kratos og sådan noget. Ja, det kan det jo. Ja, ja. Jeg giver den i hvert fald thumbs up, selvom det er selvfølgelig bare en lidt fæsen trailer. Det er bare det vildt med Fortnite. Lad os køre videre. Jeg tænker, at de viser noget med noget nye ledsætning og noget nyt motor. Nej. Jeg tror ikke det. Man kan i hvert fald se det hele på showcasen. Gå ind og se det. Ja, næste. My name. Oh yeah! Boom! Den her filmtrailer, den er så lige droppet apropos Spider-Man. Og den... Nu snakker vi over den og reagerer på den. Det må vi godt. I skal helt sikkert se den bagefter, fordi den her trailer er crazy. Der har vi en fantastisk skurk, Spot hedder den. Vi kaster pletter og bevæger sig igennem den. Det er simpelthen så pisse, undskyld, flot en film. Ja, det er det. Og det kan kun blive bedre her i toeren. Ja. Det er noget mest stilistiske, der er blevet lavet nu. Ja, og folk er begyndt at kopiere den her stil, som ligesom blev nærmest skabt af det her. Når jeg selvfølgelig tager fejl, men den er... Jo, det er også de samme, der lavede Lego-filmen, som også var sindssygt. Men hele den her æstetik, der var også en, der kom efter, hvad hedder det, The Mitchells vs. The Robots eller et eller andet, som faktisk også er ret god på Netflix, som har også de samme skaber. Så lidt samme stil, ikke helt så karikeret som det her er. Der er endnu flere Spider-Man. Ja, det er jo Across the Spider-Verse, så der er Spider-Man over det hele. Og den plottet, det her er første gang, vi finder ud af rigtig, hvad plottet egentlig er. Og plottet er jo, at Spider-Man han er jaget af uheld alt. Og det er han i alle universer, i alle fortolkninger af Spider-Man. Så hvorfor? Er det det? Så, men altså, det er den nye Spider-Man, som ligesom er Miles Morales i det her. I det her univers. Og det skal han ligesom stoppe, fordi... Alle mister Uncle Ben. Alle mister de her personer, som betyder noget. Så det er spændende at se, hvad der kommer til at ske i den her film. Hvis man ændrer noget i stedet, så og man kan ikke være alle steder samme sted. Det er samtidig, undskyld. Og den ser sindssygt god. Jeg er virkelig hype omkring den her film. Jeg må alle indrømme. Både etteren og nu toeren. Jeg ser det ikke på historien. Og så Post Malone soundtrack og sådan noget. Jeg synes, det er... Det er så sprødt, det her. Det er fuldstændig fantastisk. Og den der lave framerate ser pisseflot ud. Ja, det gør det virkelig. Så, jeg er lidt nervøs for, at det hele bliver for kaotisk nu, historiemæssigt. Det var også lidt kaotisk end første. Ja, ikke i starten. Der havde man i det meste starten. Det er godt, nogle gange så toer, og de mangler lige at bygge tingene op igen. Mm. Og så starter det bare lige. Bum. Og det kan jeg godt være lidt bange for med det der. Det er selvfølgelig rigtigt, men så må man håbe, at stilen og det hele stemningen kan bære det. Jamen, det kan jeg se allerede. Åh! De peger på hinanden! Ja. Nå, tak for, at vi fik lov til at se så meget. Den er så fed. Der kommer til at være så mange moments. Ja, det gør der. Det er der allerede, den her trailer. Den ser så sindssygt ud. Ja. Jeg glemmer det hele. Godt.
gør det. Væk med det, den, så kan jeg blive overrasket igen, når vi kommer ind og ser den i biffen. Der er altså lige der er lidt flere trailers, men det kan være, at vi kan forsøge at prioritere endnu en Marvel. Der er nemlig også en serietrailer, hvis jeg kan være så fræk og anmode den. Lad os se det. Som er den nye Secret Invasion-serie, som lige kommer rundt om hjørnet. Måske den kommer her. Nej, så der! Ja, det er altså, handler om Nick Fury og den her hemmelige invasion af de her aliens, som ligesom har set ud som mennesker i lang tid og været på jorden i lang tid. Og det er en serie. Ja. Det er en Marvel-serie, og det er man altid lidt skeptisk omkring. Men det her er den første sådan store trailer til Secret Invasion, som ikke bare er sådan teaser rundt omkring. Ja. Og det er jo Samuel L. Jackson, som ligesom skal bære hele serien. Motherfucker. Motherfucker, ja. Ja. Altså, det er spændende at se, hvordan det kommer til at ende. Jeg synes faktisk, at nu ved jeg godt, hvis den første halvdel af traileren, jeg synes faktisk, at det ser overraskende god ud. Så kan du se, at alle poppet lige op og lader sig til den samme skurk. Ja, jeg ved, jeg føler mig fuldstændig fortabt. Jeg ved ingenting om det her. Nej. Det er Fury. Hvem er det der? Det er ham. Det er fordi, han faker sin egen død tidligere. Og det er også derfor, det er så svært at følge med. Ja. Det er jo derfor, det er så svært at følge med i det Marvel, fordi den her trailer-serie kommer til at være skidegod for dem, der er indviet i Marvel-universet. Ellers så kommer der andre. Og vi kan sådan hæle bagved og sådan prøve at følge med. Ja. Men det er jo en af de største grunde til, at jeg ikke er en Marvel-mand. Det er, at det er for stort at gå i gang med, altså. Mm. Men det ser da flot ud. Og ja, Samuel L. Jackson, han har da altid været god. Ja, det er han. Og get these snakes off my plane. Ja. Ja. Ved hvad? Han er fantastisk skuespiller. Ja. Skal vi se, spiller altid den samme rolle. Skal vi se, om vi kan nå at se en trailer med? Ja, det kan vi godt. Blå skær. Gud. Jeg troede lige, det var noget. Nej, det er da lidt sjovt ved den her, og grunden til den måske også... Jeg troede lige, det var The Ballad of Buster Scruggs, eller den der, det ligner en scene for den. Det, der er lidt sjovt ved den her, det er, at det er fra skaberne af John Wick også. Er det Arnold? Nej, det er ikke Arnold, vel? Nej, slet ikke. Oh. Og det er sådan lidt samme vibe med, at det handler om en mand, som ligesom får taget alting og bliver meget vred. Ja, det er klart. Og det er altså, der er ingen grund også til at... Også hund, eller hvad? Jeg ved faktisk ikke. Der er ingen grund til at være hype omkring det normalt. De skal have en hund. Bare vent og se. Åh, nej. Ja, men det er John Wick-navnet, der gør det. Ja, den er solgt. Yep. Damn! Sak, ja, tak. Yep. Og det er ikke Keanu Reeves. Actionfilm. From the studio behind John Wick, der var den. Film er så meget på vej tilbage i øjeblikket. Ja, det er så fedt. Fedt. Jeg er bare... Og bare gamle mænd og action. Altid godt. Det kan jeg ikke. Altid godt. Nej, hvor ser det god ud. Jeg er totalt solgt. Ja. Ja, tak. Damn, den hedder altså Sosu, den her film. Sosu? Ja, hvis man har lyst. Sisu, undskyld, Sisu. Ikke Sosu, Sisu. Ja, tak Michael. Det kan kun blive helt fantastisk, det der. Det er en film, man bare skal se for at se den. Og det er sikkert ikke verdens bedste historie. Men der kommer måske op til chapter 4 på et eller andet tidspunkt. Ja, det kan man godt regne med, hvis den får succes nok. Ja. Cool. Jamen, det var i hvert fald alt, hvad vi havde på programmet af forskellige trailers. Den får to. Den får, nu glemte vi også to Nick, til Spider-Man også i hvert fald. Fury får en ned. Og Nick Fury får altså en thumbs up for mig, selvom vi ikke så den spændende del af traileren. Og Spider-Man, bum, også. Fandme god. Ja, så det var altså alt, hvad vi havde på programmet af trailer-reaktioner i den her omgang. Det var det, Så tune ind næste uge, hvor vi reagerer på endnu flere trailers.